det her med, det er ikke dårligt at være en under Mighty Music. Det er ikke dårligt at være en under Mighty Music, fordi de har hjulpet os med, at vi kan få en plade ud. Godt nok har vi skulle betale for noget promovering. Det er så deres måde at tjene penge på. Og sådan er det. Og det kommer vi sgu nok heller ikke udenom, fordi Niklas Sonne, han sagde også, at de giver et årligt beløb til Mirza for at være en del af det her. Så det er ikke noget, man... Mighty giver vi. Nej. Defection betaler Prime. Ja. Eller Mirza. Prime eller Mirza. For deres management. Ja. Så de betaler faktisk også for at være en del af det. Så jeg tænker sådan, uanset hvad, kommer vi sgu nok helt aldrig udenom den der skide pengekriskhed der. Vi mødte rigtig mange bands i High Voltage. Rigtig mange var nye, rigtig mange havde det der datten. Der var ikke en eneste af de bands, der havde over 100.000 afspilninger næsten på deres første En gang over 1000. Nej. De alle sammen havde over 1000. Men det er også det er også det, derfor jeg ligesom siger, jamen, er der en eller anden måde, kan vi presse Mighty Music til at lave mere for os, end de har gjort? Det vil vi godt kun lige snakke om på vejen. Vi vil gerne holde et møde med dem til næste pladekontrakt og sige, det var skide fint med første pladekontrakt, vi skal bare mere den her gang. Jeg tænker bare, at vi har ikke været i studiet nu for at lave plade nummer 2. Nej. Så jeg tænker, at vi venter med snakken med hensyn til Mighty Music, til det er, at vi kommer tættere på. Fordi jo tættere på vi kommer, jo mere aktuelt bliver det. Det er Og så kan vi koncentrere os kun om det. Og sige, hvad skal der stå i den fucking kontrakt? Hvad vil vi have ændret i forhold til den gamle kontrakt? Ja, for nu har vi bevist, hvad det er, vi kan. Lige præcis. Kunne. Og for Mighty Music, når I laver plade nummer 2 med det musik, som vi laver nu, så vil I være meget mere interessante end etteren. Så kommer vi til næste punkt. Tour 2019. Jeg ved godt, I har snakket om, at I vil ikke på et tidspunkt, vi skulle ikke spille for mange gange det samme sted, og bla bla bla, og hvad det er egentlig. Jeg sad sådan lidt og tænkte en stille og rolig aften i Thailand, så sad jeg og tænkte, kan vi skaffe 200 mand til hver koncert, der hver betaler 80 kroner for at komme ind, så vil 15 koncerter give en indtjening på 250.000 kroner. 250.000. Derfor skal vi finde ud af, Tour 2019, er det noget vi skal gøre eller ej? Spørger I mig, så er I tvunget til. Og samtidig så bliver vi også nødt til at sikre os på en eller anden underlig facon, at der kommer folk ind. Jeg tror godt, vi kan Fordi vi tager ikke til Jylland for at spille for 10 mennesker. Men hvis Nakskov bliver fuldstændig booket op, og der kommer 250 mennesker i Nakskov, og det ikke er nok, så vil vi bare spille 2 gange Nakskov. Den er ikke længere. I skal hele tiden huske på én ting. Det her drejer sig om noget indtjening. Det drejer sig om nogle penge til noget studie. Og ingen skid andet. Lige nu. Okay? Det er koldt på aftenen. Sådan er det bare. Skal jeg have kaffe? Måske skal jeg have kaffe. Har ikke mere kaffe? Har du ikke mere kaffe? Men det betyder så... Har du ikke lavet noget? Det betyder, at det har været godt. Så har det været godt. Nå, nej, for helvede. Fuck, vi er alene. Sofia! Ja, tag dog det fucking billede, mand, så jeg kan få lavet noget kaffe. Jeg kan ikke fungere uden kaffe. Skal I tage min blog? Det er mig, der skal se det. Ja. Ej, det er altid med sådan en vinkel der. Ja, jeg skal sidde her om bag. Hej. Hvad er det blues, kom ind med? Hej. Ja. Lukas, din tykke mand. Så jeg tyk ud. Ja, kan du ikke lige... Og man kan ikke slet ikke se Ross overhovedet. Jeg tænker også, hvis man bare lige sådan hurtigt tænker, at man tog det herfra måske. Ja. Så vi alle sammen er med. Ja. Nej. Jeg skal kaffe, hvad? Ja, det er Lars. Så det ikke. Så kan jeg lige tage den. Jeg vil så derfra igen. Kan I ikke lade være med at kigge ind i kameraet alle sammen? Jo, det kan Det ved jeg ikke. Jeg tænker på, det kommer også om. Vi kigger ikke ind i kameraet, altså. Nu må jeg få. Hvad skal jeg gøre? Du skal bare lige rette dig lidt mere op, så du ikke ser, du ser faktisk tyk ud i kameraet. Det lægger faktisk ikke kun 10 kilo til, det lægger 30 kilo til. Det er simpelthen. Okay. Jeg var altså også med. Jeg kan jo ikke sidde med en kødsovs foran dig. Du kan sidde Den kødsovs har været der længe nu. Jeg har også. Fuck mig ikke, det er kødsovs. Det er sådan fuck noget af, men det er kødsovs. Ej, vi går og ryger, det giver sig. Jeg sidder der og køler med kødsovs. Jeg er ude i gang med at starte. Så er det kødsovs i bordet. Det er sgu en dokumentar, mand. Fuck ja, mand. Det er jo ikke noget madprogram.
Hvad hedder det? Hvor langt er vi nået til februar? Altså alle de sange til februar er færdige. Hvor mange er det? 4. Det er 4? Ja. Okay. Hvad er det? Det er 5 dage? Vi har faktisk 8 dage. Vi har faktisk 8 Har I dage 8 dage i februar? Første gang? Ja. Okay. Så jeg har også over, at man skulle have den 5. gang. Jeg tvivler på, at vi nogensinde når 5. Jeg regner Men, med, jeg har altid sjette farver. jeg regner med at komme derover. I Helt februar. præcis ved jeg ikke. Ja. Summa summarum, jeg har bestilt de der keyhangers, og jeg får mock-ups i morgen, og dem sender jeg til jer. Hvad får du? Mock-ups, det er bedre. Bedre. Ja, hvordan ser designet kommer til at se ud. Ja. Jeg har sagt til ham, at hvordan jeg vil have, at det skal være. At der skal stå Justify Rebellion, logoet Justify Rebellion, logoet. Så bare i loop. Det vil jeg have, og jeg har bestilt 100. Ja. Ja. Og så, som vi ved, har vi fået hul igennem til Mighty Music. Ja. Okay. Det var sgu fint svar. Ja. Nu skrev jeg til ham, at jeg vil vende tilbage efter nytår. Og det er jo lige her rundt om hjørnet. Så spørgsmålet er, at jeg skal skrive til ham, fordi han skriver jo, hvad vi har af planer med koncerter og sådan nogle ting og sager. Koncerter, der har vi ikke planlagt noget endnu. Men vi vil gerne ud og spille en masse af det, vi har tid til i forhold til studiet. Skal jeg skrive til ham med videoen? Den vil vi gerne have ud meget snart. Ja, tak. Det synes jeg også er... Hvad var jeg blevet enige om? Februar måned? Jo. Ja. Jeg flækker et eller andet sammen, og så sender det til. Til os. Ja, så I lige kan se Det er det. godkendt. Så I også ligesom følger lidt med, I skal ikke godkende ski. Du får også Så er det det gamle. Er det vi gør? Ja. Og så må vi se om om vi hører fra Mike Tramp. Ja. Mike Tramp. Det skal vi nok høre fra, når vi når med nyt album. Ja. Det kan være, at vi hører fra Dennis Klap. Dennis Klap. Hvis der er Mike Tramp, så må der også være en, der hedder noget. Nej. Noget med klap. Det er simpelthen bare den dårligste humor. Skal vi gøre det? Hvem er du egentlig? Du må godt slå dig selv i nakken, mand. Fedt, mand. Angående øve, skal vi starte med de 4 sange i dag, eller skal vi slå ind med dem i dag? Hvad vil I helst i dag? Jeg vil gerne starte med dem. Jeg vil også gerne starte med de nye sange. glæder mig til at sådan noget at mærke stemningen. Ja, hvor mange der er. Fordi det er altid sådan, når man kommer til en fest, der er det altid, det kan altid være to veje med stemmen. Enten er sådan lidt dødt, eller også er det bare mega fedt. Og jeg har det sådan lidt i dag, at jeg tror, der kommer flere, end der har været til de andre lejrskoncerter, der vil jeg tro, der var 39, der deltog. Jeg kan slet ikke huske sådan, hvor mange der var sidste år i forhold til. Lad os finde nogle store pose, så kan vi putte nogle øl med det. Ja.
everything, the what you eat, read the songs you sing, the pictures that give pleasure to your eyes. Yes. Fedt, mand. Fedt, Morten. Jamen, I har skudt på min jord, mand. Er det nu? Nu hvad? Jeg spiller. Er det nu til spiller? Du må også have medicin også. Jeg vil bare gerne have kram. Jeg kan få kram til på tøft, mand. Jeg vil gerne lige bare. Jeg tænker med dejlig chokolade og kager til. Tillykke, Morten! Hej Søren. Hallo. Hej. Men det er det. Ja, der er ikke nogen, der har gjort længe. Hvad så? Der var en fedt. Den lyd kan jeg ikke lave. Har du spillet guitar mange år, eller hvad? Mange år. Det er at rydde op, eller noget? Skal jeg ikke sidde med? Nej, det er fordi, vi skal optage det der til Michael. Ja. Men det skal vi skal lige snakke om. Ja. Michael har skrevet til mig. Og han har skrevet det der med, at han gerne vil have en 3-4 numre, som han gerne vil høre. Min indstilling til det, og det er kun min indstilling. Igen er det jer, der tager beslutning. Ja. Jeg er ikke meget for at sende ham x antal musiknumre, flunkende nye, som ikke engang er kommet ud endnu, på en eller anden mail. Fordi sender vi det på en mail, er det allerede offentligt. Forstår I, hvad jeg mener? Så vil jeg hellere have, at I indspiller 3-4 numre, smider dem ned på USB-stik, og så tager jeg ind og holder et møde med ham. Ja. For så vil jeg også se ham lige ind i hovedet, når det er, han hører det. Ja. Og så samtidig tager jeg jo selvfølgelig videoen med, og siger til ham, hvad planerne er for det. Ja. Det vil jeg hellere gøre. Så har jeg har fået et layout af de der hættetrøjer. På min kommer der bare navn på venstre skulder, og så kommer der til at stå manager på ryggen. Ja. Ikke en skid af det. Okay. Eller ikke bandnavn. Intet kommer der på. Kun manager. Vil det ikke være smart at skrive bandnavnet på? Jo, har du penge til det? Nej. Hvor meget koster Men det er bare mere, altså du kunne være alles manager. De koster 295 kroner. Det jeg tænkte på, det var at få logoet her på i stedet for. Ja. I stedet for bandnavnet. Og de hvide bluser, de er på trapperne, og I så selv keyhængerne, hvordan de kom til at se ud. Ja, de var fede. Og Steffen får også din første vagt snart. Ja, det gør. Det bliver Det er dejligt. ikke en udvikling. De første 3 år, du skal arbejde der skal du arbejde gratis alligevel. Sikkert vant Fordi de første 5.000 kroner er allerede reserveret til banekontoen, og så var studiet velkommen til os andre. Ja. Jeg skal lige høre, Det skal jeg bruge nu. når det nu er, I skal her den 6. over til studiet over. Ja. Hvad er dagsplanen fra den 6. til den 13. Det er det, jeg bare tænker på, det er, at I skal have noget ordentligt at spise. Fordi hvis I ikke får noget ordentligt at spise, så kan I ikke præstere over. Det er meget enkelt. Og det bliver jeg altså nødt til at tage alvorligt, når der er jer derovre, hvor det er, det bare skal sidde. Det er mærkeligt i hovedet, når jeg hører det der med nudler og lort. Jeg kan simpelthen ikke, jeg vil ikke have det, mand. Altså, I bliver sgu nødt til at tage det alvorligt, ikke? Ja. Fordi ellers så får I med den gamle at bestille. Nej. Det kan også tykke. Ja, ja. Det er godt. Er det vores spil her? I dag er det vores single release koncert, som vi skal spille, og den skal vi spille, fordi vi har udgivet Act the Fool, Simpelthen. vores lille klovne-temasang. Og det... Ja, det havde vi tænkt os at fejre med en stor koncert i hjembyen Slagelse. Også for ligesom at sige, vi er her stadig.
nu vender vi sgu hjem og laver nogle koncerter. Eller i en koncert. Go hard og go home, men det er det, vi bare sige. Så vi har tænkt os at prøve nogle ting af i dag. Nogle ting, vi ikke har prøvet før, så man kan vel roligt sige, at det er vores største koncert nogensinde. Vi har faktisk lavet Ægte Fuld for 2 år siden. Næsten 2 år siden. Men det var fordi, vi ville jo rigtig gerne have nogle gode mennesker til at udgive det her, ikke? Og det har vi fået nu. Og det var også fordi, vi var jo i Mighty Music til at starte med, det er vi så også nu. Men vi vil gerne tjekke markedet også for, hvad fanden er der ellers derude, ikke? For, altså, vi kan lige så godt prøve at lege professionelt på et eller andet måde, ikke? Altså prøve at gå ud og se, hvad fanden. Finde ud af, hvad der er bedst for os. Og så kan man så sige, i og med, at det er anden gang, vi signer hos det her pladeselskab, så kan de godt se, at vi vil godt være en del af den her familie. Og så har vi snakket sammen med dem, også i og med, at vi har fået manager på, at vi kan lave et større samarbejde herfra, end måske vi kan på første plade. Det er også det der med, at vi kan fokusere mere på musikken, nu når vi har manager på. Det hele det kører meget mere smooth. Og han er vigtig for os. Meget. Vi er bare nogle unge knægte. Det er bare lige, vi kan godt klippe øjnene til, hvis de ikke er store nok. Okay. Næsten tænker, at det er frit valg. Vi vil den på leg. Den på. Og så når du så tænder. Alt går op til steppe 1. Ja, så hvis man slår det, så bare. Men der er cirka et par hvor ikke har. Og det er måske bare lige spille et halvt nummer, eller så kan vi lige lave en runde, men må lige sådan noget. Med hensyn til, hvordan det, så er det sådan lidt en hvad kalder man sådan noget, en bandhemmelighed, hvordan vi har fået fat i ham. Vi vil helst ikke ud med, og det ved vi, at det vil Anders heller ikke. Så det holder vi en lille smule for os selv. Men hvordan det til gengæld er? Ja, hvordan er det? Det er sgu fedt. Det er mega sjovt. Altså, det er jo også en, nede på jorden type. Det er jo også en kæmpe bekræftelse for os, ikke? At det der med, fordi at han har oplevet så meget, at han så siger god for, at han godt kunne tænke sig at spille sammen med os. Det giver jo noget anerkendelse, som er super fedt. Der er mange, der har spurgt mig, hvordan i helvede vi har båret os ad med det. Og der har ikke svaret, fordi det har ikke vildt. Men det er stort for drengene, det kan jeg jo se. Og det er jo stort for os alle sammen, fordi det er ikke hverdagskost, at sådan noget det sker. Så jo, det er super godt, og vi tror også både i fremtiden, at det er noget, der giver på. Ja, den tager du. Vi er helt enige om, hvem vil starte med sommeren. Det er I enige om. Ja, så du tager ikke en mindre whatever. Prøv lige at huske at være en smule ydmyg dernede. De har betalt for det. Ja. Det er super. Kæmpe hånd til tidligere bassist i Mighty. Og let's go!
jo den fyr, som vi har haft billeder af på værelserne, altså plakater på væggene og set til store koncerter også, da man var yngre. Ja. Og lige pludselig så står vi og får en øl sammen og lærer ham, hvordan man spiller vores sange. Jeg har lyttet lidt på det derhjemme. Det kunne være, at I lige skulle vise mig, hvordan det er, man rent faktisk gør. Så man står og viser en person, man har set så meget op til, hvordan man spiller sin egen sang. Det er fandme specielt. Ja. Det er fantastisk. Unaware of where my heart would flow, I was waiting in the undertow. Can't touch the bottom, sitting to a tumble. Waves that suck me out of my skin. Never been so easy, losing my direction. My bearings have me south of home, but I've been wrong before. Det kunne være klassisk spillerock lige faldet, men nu skal vi mudre i to. Hvis man altså prøver at finde Roadtrain fra og blive sensor, så er det spille ud af det, men jeg er ikke helt sikker på introen. Jeg tænker, at de andre hjælper med. I det er, at det andet jo kommer til at sidde ret godt. Og det her vil du helt tydeligt lægge mærke til, at stortrummen vælter. Nå, men hvis det kommer jo til det stykke på. Fordi den pedal, den har med det i stedet for ja. Og vi snakker om det stykke lige nu. Altså, hvis det ikke fungerer, så sker det andet der, det er jo klart. Jeg tror snart, det er bare flyveknæp indtil det sidder der. Men det går, at du så bruger noget tid på lige for den stortrum til at sidde der helt præcis i det der. Ja. Så det ikke bliver sådan noget. Men kommer jeg til at lave trivialiseringer, det du siger? Eller? Du kan jo se faktisk, hvis jeg zoomer ind. Men igen, det er bare mudderstykken, snakker man hvad? Ja. Hvor vi sådan, ja. Det får vi bare til at sidde, det tror jeg slet ikke er noget problem. Du siger, det ligger. Ja. 2 og 2 og 2 og 2. Ja, og der skal det ligge mere, der skal mere mellemrum. Ja, men det skal mere om, du i stedet for. Ja, det skal jo bare ligge lidt strammere. Ja, det kan vi sagtens. Det er nogle få steder, der for eksempel et sted som her, der samler den meget godt op. Der kan man se, at de sidder, som de skal. Men det er så faktisk lige der, hvor tarmen er kommet på. Om det er så fordi, der er mere rytmik i dine hænder. Det tror jeg, det bliver meget nemmere der. Ja, så stortrummen ligger så. Men det kan jeg jo sagtens, fordi hvis det er der, hvor jeg går på lydtrum, altså det er jo det samme, jeg gør på bækkene til stammen. Ja. Det er jo så er det jo egentlig væs. Der er man også til at finde ud af, hvordan fanden Salvation egentlig lyder, når den synges rigtigt. Jeg har en idé om, at den skal ned sådan, lidt ligesom Shaming, det er sådan rigtig råb en også. Jamen jeg tror, du skal råbe rigtig meget i omkvædet. Og det tror jeg bliver meget rart, fordi det har vi ikke så mange af de der tunge sange, så bliver det mere sådan noget Return that you like it. Altså så trækker du stadig på den, stadig høj tonen. Men jeg tror også, at det er sådan Salvation! Og det tror jeg, at altså, der er meget højere end det her, ikke? Jeg ved godt, det bliver hårdt for stemmen, jeg tror, det kommer til at lyde fucking fedt, når det er sådan lidt tungt, og så kommer det bare sådan ordentlig screaming.
sagde i går, du godt ville have feedback, når det var. Ja, og mange af de der Altså i temaet? Nej, altså under hele sangen, der optræder det mange gange. Om vi måske kunne køre det mere straight. Jeg synes måske, det lyder federe, at vi kører. Jeg tror ikke, det gør helt sikkert, kun det omkvædet. Fordi i verset siger ja, det er rigtigt nok. Der er der ikke noget. Men bare om vi kunne måske bare fjerne dem i den her sang. Men det er jo omkvædet, så jeg spørger om det er omkvædet, du mener ikke? Ja, det er også omkvædet. Ja, der er nogle andre steder, jeg kan sgu ikke huske, hvor det er også i C-stykket. Ja, det er fedt sådan noget der. I omkvædet? Det er det, jeg laver det der. Jeg skal høre, hvor det er henne. Jeg ved simpelthen ikke, hvor jeg laver det henne. Jeg har tænkt på, det var omkvædet det ene sted. Jamen, jeg har hørt det nogle gange, men det var bare... altså, det lyder fedt i sådan en sang som Beast, for eksempel. Nå, jeg laver nogle få gange, hvor jeg laver nogle former for anderledes ud af vej til den. Så hold op, hold mig fra det her. Du kan godt tænke mig. Så må være så ondt. Skal vi køre det videre, eller er det frokosttid nu? Vi kører den. Yes, okay. Der kan du se. Vi skal ikke hjem. Vi kører igen. Samme sted. Ja, det starten er mærkeligt. Jeg synes, det fungerer. Det lyder godt. Det lyder godt. Det var sgu meget sjovt, det der. Eller sådan, det var meget fedt. Det var jeg huske at sige. Det var meget cool, men jeg ved ikke, om den var lige cirkus nok. Jeg synes det var meget sjovt. Jeg nåede ikke at vaske min. Det var ikke lige mit første prioritet, for jeg havde så meget tøj, der skulle vaskes, inden den skulle afsted. Det var min første prioritet, for jeg havde planlagt, at jeg ikke skulle have tøj på herovre. Ja, jeg tror, det var den rigtige vej, når det blev mere snot. Jeg ved ikke, hvad med, er du sådan øm i kroppen? Meget. Øm i hovedet? Ja. Det har været 2 dage nu, jeg bare ligget her. Eller hvad? 3 dage? Nej, jeg har kun været 2 dage. Så lærer. Ja, det har jeg åbenbart brug for. Hold da kæft. En tallerken kan også være smart, så ikke? Nej, det var jo. Jeg har de der pølsetallerkener, har vi ikke? Ja, det er mit sovebarste øjeblik i hele mit liv. Så er det godt, vi får det med. Vi skal også have noget drama i dokumentaren. Jeg vil gerne have det her spillet til min begravelse. Jeg synes, vi skal have sådan... Det kan vi hurtigt arrangere. Kan vi ikke sørge for, at det bliver filmet sådan, så vi hygger os derhen, når det er pisfedt derhen, og så ser man Steffen, der bare bliver dø herhjemme, og det hele er bare elendigt. Her der har vi køleskabet. Det er her, vi kommer alle vores åbenbart kraftfremkaldende energidrik. Det er bare sådan noget, vi siger lige i øjeblikket. Vanillesauce, rigtig lækker lige op. Øl, jeg ved ikke, hvem der drikker det her bane. Det er sgu ikke os. Den vigtigste af alle, tror jeg nok, det er simpelthen bacon. Den er meget billig i ABC lavpris. Monster Energy, fordi der står, at det drikker rockstjerner, så det tror vi selvfølgelig på. Ross! Ja. Hvad skal du have at spise til aften? Jeg skal have pølser med rigtig mand. Okay. Og så er der selvfølgelig det perfekte måltid. Leverpostejmad uden noget som helst hokus pokus. Ja, hvad hedder det? Søren, havde du lavet en liste over, hvor lang tid de skulle spille og gætte ind og sådan noget til de forskellige jobs? Nej. Ja, men det går egentlig meget fint. Jeg er bare mega syg stadigvæk, så jeg har måttet, mens der er indspillet trommer, har jeg sgu bare måttet ligge under dynen. For at blive rask. Spise panodiler og sådan noget. Så den der... Klokken den er lidt over 2:30. Og vi har været sådan klokken 8-9 stykker. Vi er ved at være der. Vi er ved at være der nu. Det skal nok blive fedt. Det er en lang proces.
den svære sang, jeg ikke troede. Det er jo noget, der har taget sammenlagt 3 uger, hvis vi når at blive færdige. Det regner vi med i den her session. Og så har vi hvad er vi oppe på, en 11 sange eller sådan noget. 10-11 sange. Så jeg skal ikke tale på det. Men det er en fed proces, og det er meget det, man har drømt om, synes jeg, et eller andet sted. Det der rockstar life, man prøver på at bygge op, og så tager man kraftet med lige til Jylland og indspiller. Folk synes, det er mega fedt. Det giver sgu bare mere blod på tanden, og man skal også synes, det er fedt selv, og hvilket jeg synes, jeg giver udtryk for, at jeg gør. Det giver sgu en masse ting på mange måder. Så det er faktisk ikke sjovt, når det er færdigt, fordi det er ligesom, det ved jeg ikke, man kan relatere det til dengang, man var lille og legede meget med Lego. Selve det at bygge det, det var det fede ved det. Så kunne du lege med det bagefter. Det var også meget sjovt. Bygge nogle nye ting i fremtiden, men det at købe en pakke med Lego. Og bygge lortet. Hej Ross. Hold nu kæft. Det er altså også en fed del af det, som man nyder meget. Og det er det samme med musik. Og lige nu der nyder jeg det bare fra en sofa. Jeg bygger Lego fra en sofa. Så bagefter så er det jo bare at gå i gang med at skrive sange til 3. album. Det er bare i gang, holde sig kørende. Svøm med strømmen, eller hvad hedder sådan noget. Flyd på bølgen. Helvede. Jeg overvejer at gå over og lægge mig igen. Er I vågen derinde? Ja. Skal vi være på? Ja. Hvad sagde de? Jeg hørte det faktisk ikke. Hvad svarede I? Ja. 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 Da. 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 Nej, fuck. Vi er jo konkollegaer med de andre bands. Det er jo ikke fordi vi vil dem noget ondt, eller det er ikke fordi vi vil vinde over dem. Men man har altid den der lidt hvor mange skridt er man foran. Det tror jeg altid man, og det er sådan, det er måske lidt sund konkurrence, eller sådan lidt sund at have noget at sammenligne sig med. Og ligesom sige, okay, jamen, vi står der, de står der, og lige pludselig så kommer der lige sådan lidt friction, og så... Ja, Stefan! Det er rent faktisk en ting. Den var til Tobias. Værsgo, Tobias. Ej, det var næsten et mål. Der er nogen, der tror, vi gør det for at være sådan lidt heroppe. Altså, så er det sådan lidt, men det er en god idé at undgå det her, og det er sindssygt fedt at gøre det der. Og så kan man åbenbart godt lyde sådan lidt snobbet, eller sådan lidt... det, som om man sidder højere op end andre, men det gør man ikke nødvendigvis. Det er sådan lidt den der, jamen altså, vi vil jo bare gerne have musikken frem, så det er jo ikke fordi vi ønsker noget dårligt for dem, og det er også derfor vi husk nu, når I får en pladekontrakt, læs den fucking igennem, find ud af hvor mange år I skriver jer op til og sådan noget, og så lyder man åbenbart lidt snobbet eller sådan noget, når man siger det. Men så det er jo fordi vi har fundet ud af, man kan fandme med godt blive snydt af helvede til, man kan. Og det har vi så lært på den hårde måde. Og det er så det, der gør, at det ved vi, fordi vi måske er de skridt foran. Så
vi snakkede tit om den der sådan lidt... vil en festival booke et band, der ikke har noget musik ude? Altså vil Roskilde få et navn ind, der ikke engang har udgivet en single? Det vil de så nok måske, det ved jeg så ikke. Men altså, de har jo ikke booket os, så det hjælper nok heller ikke med albumet. Men det er sådan nogle ting, vi tænker over. Altså, hvad kan de der forskellige ting gøre for os? Hvad gør det for os, at vi har et album eller to ude? For eksempel, er det sådan noget Copenhagen, de lige så... De har alligevel 2 album ude, de er sådan ved at etablere sig lidt og sådan noget. De har alligevel styr på det. Det tænker vi meget over. Steffen, er du ikke gået forkert? Han er gået i køleskabet. Vi skal ikke dømme af en øl. Vi skal ikke give stemning. Det er min opgave at finde ud af, hvordan I er hver især. Så kan jeg nemlig meget bedre gå til jer. Lige pt. Nu, der går jeg til jer alle sammen. Det er ikke sikkert, det er sjovt. Og det skal det heller ikke altid være. Det er ikke nogen dansk sprog, det her. Det er det. I har selv sat et projekt i gang, så fuldfører vi det også. Ja. Hvis det er, I gerne vil leve af det her, og det vil jeg også gerne, så skal I betragte det her som værende et arbejde. Det er ikke et eller andet, hvor der er, vi kommer 3 gange om ugen, spiller 3 timer, går hjem og sidder og leger med telefonen. Det er det ikke. Hvis man betragter det som det, så kommer I ikke videre hertil. Havde det været mig for eksempel, der var nået så langt som I nåede, så tror jeg, at jeg havde øvet mig som en hest, så jeg kunne mine ting. Fordi den næste plade skal altid være den bedste. Det ser jeg ikke igen. Der virker det som om, at man bare siger, at det går nok. Der er en grund til, at sådan en som, nu tager jeg bare et eksempel. Caroline Wozniacki, hun tjener 1 milliard om året. Det er ikke fordi, hun har siddet derhjemme og sagt, det går nok med næste kamp. Det er det ikke. Hun har øvet sig hver evig eneste fucking dag i 8 timer, for at nå dertil, hvor hun er nu. Var jeg blevet betalt for at bestemme over jer, så havde I gjort det samme. Synes du er nok forberedt? Nej, Nå, det synes jeg ikke. Udfylder du så din rolle? Så nej. Nej, det gør du ikke. Nej. Udfylder du din rolle, som du skal? Nej. Hvorfor ikke? Jeg er vel ikke forberedt nok. Men når jeg øver, så vil jeg bare gerne kunne høre, hvad jeg selv spiller. Ja, det vil vi alle sammen. Det vil vi alle sammen, fordi vi er en flok egoister helt rundt, der gerne vil høre på os selv hele tiden, 24 timer i døgnet. Ja. Det er vi alle sammen. Men det er ikke betydet, at de andre gider høre på dig. Nej. Hvis der er dit anlæg står helvede til i forhold til de plader, I skal indspille, eller din bas står helvede til i forhold til det, I skal indspille, og du synes, det lyder skide godt, men de andre 3 synes, det lyder helvede til, så har du en lortplade, ikke? Ja. Så du følger heller ikke den hånd. Nej. Der er ikke nogen af jer, der har snakket om, at vi vil gerne øve mere, vi vil gerne op på et højere niveau. Det er der ikke nogen, der siger noget om. Nej. Og det kan jeg ikke forstå. Jeg kan ikke forstå, hvorfor det her Justify Rebellion ikke er absolut nummer 1. For det er det ikke. Jeg skal lige et eller andet sted hen med kæresten. Fuck jeres kæreste. Jeg er ligeglad med. Jeg er fuldstændig ligeglad. For det er ikke det, det drejer sig om. Det drejer sig om jer 4. Fordi hvis du kan dine ting, og du kan dine ting, og du kan dine ting, og du kan dine ting, så kan jeg stå til en koncert og sige, den der, den kender jeg. Fuck, de er gode, mand. Men hvis du halter, og du halter, så bliver det bare noget lort. Den er ikke længere.
Hvis du ikke engang kan dit eget fucking lortebassanlæg til punkt og prikke, helt ind til, hvor det er, støvet kommer ind, hvad fanden hjælper så? Du kan blive bedre alene. Du kan blive bedre alene. Du kan blive bedre alene. Og du kan blive bedre alene. Men sammen kan vi gøre det. Det er meget enkelt. Der er ikke noget postbud, der kommer med den store check eller kontrakt til jer, medmindre at vi 5 her arbejder stenhårdt på, at det skal ske. Det er der ikke. Det er meget simpelt. Hej. Er det klar? Er du der? Ja, jeg kommer. Det bliver hurtigt. Vi holder en pause. Ja. Hej. Kan man nå en spot? Hvad skal du? Hej Lukas. Hej Søren. Hvad skal du to? Er du blevet helt skaldet? Sådan! Shit, dude. Voksen, mand. Det har jeg slet ikke set. Hvordan? Nå, det vidste jeg ikke. Nå, jamen, nu kan vi pakke. Ja, lad os gå i gang. Hvorfor lægger du sådan noget løst ovenpå? Prøv så her. Det var fordi, jeg havde pakket hele lortet. Nej, På jeg nær, skal ikke se noget. på nær den her. Det giver jeg ikke blande mig i. Hvorfor ligger den løst op på? Det var sådan, så jeg kunne pakke den nu. Det skulle du have gjort i går. Nej, fordi der står den bag alt det andet. Det er lige så snart, at Søren, han, når han taber den her, så slår det klik. Okay, er nogen, der gider slå ham den der højde? Ja. Hvad så med den her Pakker den kasse? herned. Er det okay, at jeg tager den her? Ja, det må du gerne. Det er godt. Pas på ryggen. Guitarkasse. Hvorfor har man nettomærker på sin guitarkasse? Fordi jeg er manden idiot. Altså forleden dag, der var det hvad? Håndjern med lyserøde plys på, eller sådan et eller andet, mand. Hvor ved du det fra? Jamen, jeg ved alt. Ja, det er Hvem er det, der brokker sig til dig? Nej, der er ikke, det er ikke brok. Kan du ikke lige tage bedemor der? I stedet for at snakke så meget, som du gør. Du må ikke om den der skal op på en, eller... Hvad? Om den der skal op på en, eller skal den bare stå? Ja. Og så guitar, halløj. Den guitar derovre. Når det er, vi kommer derind, så prøver vi en gang at holde os fuldstændig i ro. Det vil sige ingen panik over noget. Når det er, at der har været lydprøve, og den er fra klokken 18 til 19, der er der lydprøve, som tidsplanen er lige nu. Vi ved alle sammen, at den tidsplan kan skride lige pludselig. Og sådan er det bare. Der kan ske 1000 ting. Når den er færdig, så er de 4 drenge fuldstændig helt ude af verden. Fordi det her er nok det vigtigste opvarmningsjob, vi nogensinde har. Ikke også? I vil takke mig en eller anden dag. Ja. Det er jeg 1000% sikker på. Jamen ikke den der lige. Det er bare typisk det lige. Jeg er trommeslager. Jeg kan ikke finde på idéer til melodier. Men det kan jeg til når det er blevet skrevet. Så det er sådan noget med, at dig, Madsen eller Lukas, og for det meste så er det Lukas og Madsen, der får en anden idé til et riff, ned og præsenterer det, og så sætter det sådan en idé i gang hos alle sammen, hvor at, det kunne være fedt, hvad så hvis så laver vi et break her, og her kunne du lave en harmonisering her, og så herover så laver du noget totalt tungt noget, så det er sådan noget med, en kommer med en idé, og så vil jeg sige det der med, at alle har chancen for at byde ind.
Så det er sådan noget med komme med en lille grundsten og kaste ind til bandet, og så begynder vi alle sammen at arbejde fælles på det. Alle kommer med deres idéer, og det man synes, der er fedt i fællesskabet, det man tager til sig. Så hvis Lukas skriver og siger, jeg skriver en tekst den her, super fedt, det glæder vi os til at se. Og så kan Lukas komme med en tekst, så kan vi sige, det er for eksempel også nogle gange gjort, så sige, det var fedt, hvis du bruger det over i stedet for, eller i anden omkvæd for eksempel, så bruger du en anden synsvinkel, i stedet for at synge om hende, så synger du måske om ham, eller altså, så kommer vi med det der, så der, ja, i en stor pærevælling af idéer, som vi klasker sammen. Og det synes jeg egentlig altid har fungeret bedst. Men det tror jeg netop også er på grund af, at hvis en bare skriver en sang og siger, hvad de andre skal gøre, så tror jeg, at det bliver svært at føle sangen selv. Ja. Både på scenen, men også når man indspiller den. Ja, men vi har også prøvet det der, hvor vi bare satte os i øvelokalet og så skrevet en sang. Altså, det var helt tilbage til første album, Relentless War. Kan du huske det? Vi havde sådan en kæmpe tavle, hvor vi stod og skrev ord ned og brainstormede, og det ord førte til det ord, og bum bum bum, og ja, så havde vi sangen. Men også en sang på det nye album som Salvation. Det var det der med, at vi manglede en heavy basker, og vi manglede generelt bare en sang. Så det mener jeg, at Salvation var ikke en af dem, vi skrev allerhurtigst, og som vi alle sammen synes er blevet en af de mest fede. Ja. Det blev sådan en, vi skal skrive en sang nu, den skal være tung. Kom med et riff, en eller anden fandt på et eller andet. Godt, det tager vi. Vi kører nogle trommer på, vi får noget bass ind over. Nu gør vi sådan her. Hvad betyder det for sangen? Det her skal være omkvædet. Det synes jeg har været en af de fedeste sange at skrive. Ja, det var Salvation. Var det foran? Du er lukket døren. Ved du, hvor man smider udstyr? Det skal I gøre her. Det er fordi, at det også er en udstyr skæg før. Det skulle vi gøre. Du kan godt klare mad om det, Madsen. Så du var så glad på den der plads, så jeg tænkte, ja. Det er fordi, der er slik. Skal vi ikke smage på det egentlig? Hvad er det for en marabu, der står der? Jeg tænker da også, hvorfor skiller man ikke heller lige slikket? Kom an dusen. En marabu. Hvad? Har du ikke glemt noget? Hvad? En kuffert med nogle småting i, eventuelt. Jeg troede, den var tæt. Hold kæft, det er stort, det rum alligevel. Og jeg er allerede i gang, jeg er sulten. Jeg skal lige have et stykke. Hvor er logoen? Det er lige herude. Ja. Kig i spejlet. Ha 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 ha. Fordi han spurgte, hvor lokummet var med det. Så derfor jeg sagde det. Jeg er helt død nu. Hej mor. Tak skal du have. Og så var der tid skal I på scenen. Ja, det skal vi klokken 9, så et minut efter juleølen, det bliver frikjul. Så det er jo lidt svært at blive på scenen, men det må vi jo bare. Nå, det bliver da fedt, hva'? Ja, det bliver mega fedt. Ja, men altså, good luck og knæk om brækket, hvad fanden man ellers siger. Det bliver... Det er det, man siger. Hyg dig rigtig meget, skat, ikke? Jo, det gør jeg. Og så lad os lige tales ved. Jeg tror, det bliver fedt. Jeg kan lige sende dig et hurtigt billede. Ja. Så, men jeg vil smutte, vi er lige ved at sætte op på alt det her. Så. Det er fint, skat. Det er godt. Vi, jo tak. Elsker dig. Lige måde, skat. Hej. Så, der skal du snakke med Lars. Der er allerede mange mennesker dernede. Er hvad? Fandme mange mennesker allerede. Ja, det kommer sådan ind. Ja, kontinuerligt. Ligesom sådan en pakke tusser på vejen. Ja. Men Freja, hun stod allerede og solgte t-shirts til 2 personer, der lige gik ud til, og klokken lige blevet 8. Som jeg sagde, sådan som, altså, hvis vi spillede lige så højt, som Defecto gjorde, så tror jeg, vi får godt salg i ørepropper nogle gange. Det er det, jeg egentlig bare det er det, vi overlever på. Shit. Ved du hvad? Nu tager jeg lige den her af, fordi den skal være klippet i forhold til den her. Sådan her. Haps.
Jeg vil bare sige, bare som et eksempel. Nå, jeg kan godt se, at du skal også med op i hende, Maurits. Ja, jeg skal. Ja, jeg er fed. Kan du høre, hvad jeg siger, Søren? Det jeg siger, mand. Hvad? Jeg tager også jo. Det var efter, mand. Begynder at have det godt som musik, men bare fed. Det ved man. Det er faktisk et symbol på at godt man. Prøv at se Steffen, altså mærke til. Han har aldrig været tyndere, og han har aldrig haft det dårligere økonomisk end det her år her. Så det er faktisk et tegn på, at man har det rigtig godt. Ja, for flæskesteg selvfølgelig. Så jeg har fandme også haft det godt. Jeg er der mere, end jeg har været før. Jeg synes, at... Ja, ikke? Ja, jeg synes også godt. Når man sidder der på badeanstalten, så er det sådan lidt... Så hvis man får et større koncert, så et stadion lige pludselig, når man får det større opholdsjob, for det større, man vil altid komme, man vil altid blive trappet op, indtil du er vant til det nye. Og vi tæsker bare ind. Held og lykke med det. Godt. Nu stiller vi os ind bag til. Skal vi ikke? Nej. Vi ses på den anden side. Dit tape, der kan ikke komme signal igennem, bare så du ved det. Nå. Så de 2 første sange, der havde jeg ikke Men det stod jo, det sad helt op, mand. Så først da jeg pillede det af igen, så fik jeg signal. Det var det den gang, vi lærte det. Ja, men det, jeg har heller ikke tænkt over det, det er bare ærgerligt. Så er det fint nok. Det var super langt. Og jeg er også glad for, at det kun var de 2 første sange, så det ville fandme være ærgerligt at slutte af sådan. Jeg sagde til mig selv, efter jeg fixede systemet, så sagde jeg, hvis det sker igen, så tager jeg bassen ud, og så kyler jeg den midt over scenen, og så går jeg bare ud. Så gider jeg ikke. Jeg kunne bare godt mærke, at man godt lige kunne have brugt de 10 minutter ekstra. Ja. Der til sidst, der nød jeg virkelig at stå der. Det var lige starten med de problemer, der var lige lidt. Men så til sidst, så fuck, jeg følte til det her. Ja, det kunne jeg også. Jeg havde mere stress til at føle. Hej, velkommen til. De sidste 20 har vi snakket om, de må stå op jo. Ja. Og mange stå op pladser. De sidste 20, så er det flere til koncerterne. Ja. Jeg tror faktisk, det mest grænseoverskridende, det er, vi er simpelthen... at man skal stå og sådan præsentere sig selv på en anden måde. Altså, vi står jo ikke på scenen for at der er nogen, der vil mene, holde foredrag normalt. Og skulle ind og forklare, og det er man ikke vant til. Der går man bare ind og spiller sangene. Så har man det fedt. Her der skal man stå rigtig jakkesæt og hej, velkommen til. Sag en øl. Så sådan er det. Vi vil ikke farve folks mening, sådan at stå og stige på dem. Sådan, kan I lide det, eller kan I ikke lide det?
Så vi har meget bevidst valgt at gå ud af lokalet imens. Så folk ikke sådan kan sidde og kigge. Og så vi heller ikke skal kigge, hvis der er nogen, der sidder og gør sådan. Det vil være ærgerligt at skulle kigge på. Så som folk kan lide det. Jeg lavede det med stor skrift, så jeg også kan... Det er faktisk lidt nervepirrende. Det der, det var Orlisien Beast, vi udgav i januar 2018. Der er så udsolgt, vi har næsten heller ikke mere merchandise tilbage. Det bliver fucking dyrt at skulle købe noget nyt af det her. Et eller andet sted, det er ganske fint. Og vi viser interesse. Det viser i hvert fald noget interesse, og derfor så laver vi også en ny plade. Så sådan det ud. I can feel the shit swallowing your soul and just leaving it. Nogle spørgsmål? Man kan tydeligvis høre, hvor meget de har løftet sig fra det første album af, og så til nu. Det var helt sindssygt. Men det kan de også rigtig være stolte af, det her album. Det er 100, det er virkelig fedt album. Ja. Det er super fedt, og det er da helt klart noget musik, vi kommer til at høre. Jeg skal i hvert fald have albumet, det er helt sikkert. Danmark er forandret. Alle myndighedernes råd er egentlig ret enkle. Alle indendørs kulturinstitutioner. Hold afstand. For at holde coronasmitten nede. Og bliv hjemme. Fritidstilbud med videre lukker nu. Ja. Så har Danmark været lukket ned i 2 uger, tror jeg. Og det er jo efterhånden ved at være super kedeligt. Men det er jo ikke den eneste, der synes. Der er sgu nok andre, der synes det samme. Vi havde jo en klar vision om, at vi skulle have holdt release party op på Hi-Fi Klubben i Slagelse, hvor man kunne komme ind, og man kunne få skrevet under og få signeret sine ting og få hygget med, hvor vi gav gratis øl til folk og hyggede og egentlig puslede om dem, fordi det er nok noget af det fedeste ved at være musiker, det er ligesom at komme ud og snakke med alle de folk, som man giver noget til. Men det må vi jo ikke længere. Så det har selvfølgelig gjort det en lille smule kedeligt. Og så release-koncerten den 3. april her, det er lige om lidt. Den er jo så heller ikke rigtig blevet til noget lige nu. Den er jo så blevet udskudt, så selvfølgelig kommer vi til at holde den, men det er da bare super kedeligt, når man har tærpet en setlist så længe, for egentlig ikke at skulle bruge den lige nu. Men ja, altså fuck det. Vi må bare op på hesten igen, ligesom resten af samfundet. Gør hvad vi kan. Har det været en god dag på job? Det var en kedelig dag, som de andre. Jeg kan godt mærke, at jeg er død. Ja.
Jamen det er jo noget andet, når jeg kun har den samme elev igen og igen og igen og igen og igen og igen. Er det hvid eller sort, vi kører med? Hvid, tænker jeg. Det er hvid. Ja. Det bestemmer I selv. Det er hvid. Den bliver sgu da pænere, end hvad du nogensinde har gjort før. Jeg tror, det er æret. Æret blev pænt. Jeg laver virkelig ikke gode autografer. Bestil 2 CD'er. Jeg synes, dit er blevet pænt. Men mit er pænt. Ja. Mit er blevet pænt. Det er langt pænere end mit er. Ja. Hej sygeplejerske. Hej. Hej, godt at se jer. Lige måde. Hej. Efter så mange år. 1, 2, 3, Jeg har ikke tid til det 5, 6, 7. Vi må gerne være Vi her. må godt være her. Ja, det er jo en arbejdsplads, så det kan vi godt tillade os. Der skal skrives. På vej gang. Er der ikke flere, vi kan skrive på? Der er ikke plads på bordet. Jeg synes, de sagde 40-60 stykker. Vi skal ud med album i dag, fredag den 27. marts. Det er jo i dag, albumet udkommer. Vi skulle have... Vi havde et arrangement op i Hi-Fi-klubben i Slagelse, hvor vi ligesom ville sælge albumet, vise det frem, vise al vores nye merchandise frem. Alt sådan noget. Så var der lige sådan en coronavirus der. Det gjorde så, at alle de sidder indendør nu. Og vi må ikke forsamle os mere end 10 mennesker ad gangen. Det er der jo ikke så meget koncert eller noget som helst i, jo. Så vi har valgt af, at vi vil køre ud med albumsene til folk, og merchandise og alt sådan noget. Så ja, nu er vi blevet postmænd, åbenbart. Det er sådan, det ser ud i Corona Danmark 2020. Altså jeg synes jo, det at være ude at spille, det synes jeg er noget af det fedeste ved at spille i band. Så jeg synes, det er et meget stort tab, at I ikke får den release-koncert. Det ved vi også, der er mange andre, der synes ikke er så skide sjov. Men vi må jo bare arbejde på at finde en ny dato, og så ja, sige, at det er udskudt og ikke aflyst. Håb på, at det bare bliver en anden dag. Bum, bum, bum. Nu skal jeg lige huske adressen. Tag mod nordøst på Lundsgårdsvej og drej derefter til højre af Sorø Landevej. Kom. Så, nu kan jeg godt lide noget. Nu fik jeg det. Jeg blev pakket ned i mange poser. Ja, poser. Ja, sgu det hele her, mand. Den er til Amerika. Er den det? Ja. Ja. De 5 af dem skal til Amerika, og så er der til dig og mig her, ikke? Du får en medium. Ja. Nå, jo tak. Jeg har fundet det. Hej, hej. Du skal op og høre på det samme. Ja, det er vi glade for. Ja. She's waiting for the hummingbirds to fly by, sitting peacefully in the morning light, asking nothing in return. She's waiting for the hummingbirds to fly by with the most beautiful smile. With the most beautiful smile.
Du må ikke filme det her. Det her skimrende øjeblik. Sådan. Jeg kommer til at hive temaet af. Nå, jeg kan se, at der ikke er plads til mig, så det er jeg smutter hjem. Du får ikke noget. Ja. Det ser jo ret godt ud, det der vores kære manager, han har haft gang i, mens jeg har været på arbejde. Jeg kan også. Der ikke er noget plads til mit lort, fordi jeg har været travlt med at sætte trommesæt op. Det kan jeg komme hjem og spise slik. Jeg har rigtig meget slik derhjemme nemlig. Mens der er 4 takslag, så er der jo stadig billedet sort af Justified. Det er rigtigt nok, men hvis Ross han gør sådan her, i det tempo, så kommer det ikke til at matche med selve lydklippet. Det er det, der er problemet. Ja. Ja. Det skal I lige blive enige om. Jeg synes det er meget. Det skal I lige blive enige om. Du husker lige at snakke. Ikke? Ja. Hvorfor vi står her. Ja. Og vi skulle have stået i bedre. Søren, jeg har tænkt på det. Nu stopper du sgu. Du tænker ikke. Det er det, der er problemet. Skider dig. I will hunt you down. No, you won't. I spillede så højt, så Pusse røg ned fra loftet. Jeg synes selv, du skal gerne være lige så højt som Kiss. Du kan ikke gøre for det. Det er dig, der er manager. Vil I se? Du siger bare, vi gør. Du vender den skævt, gør du ikke? Jo, det gør jeg. Okay. Hej, vi er Justified Rebellion, og vi har udgivet vores andet album, The Ends Justify the Means. En plade, vi er utrolig stolte af, og som vi godt kunne tænke os at dele med jer. I kan købe den her på Target Shop. Godt. Nice. Kommer jeg nogen? Skal du have point? Du rammer ikke nogen. Så er vi jo på vej ned til Nakskov for at spille den første koncert inden for, hvad er det så, 4 måneder eller sådan noget. 5 måneders tid, på grund af det her corona-sjov her, der har været. Så, og Mette Frederiksen, hun har jo sagt, at vi gerne må være omkring de der 50 mennesker samlet nu, så der er nogen, der starter en havefest dernede. Og der er vi blevet booket til at spille. Det er lortevejr, mand. Jeg var inde og kigge på vejrudsigterne, og vejrudsigterne, de siger, at det skulle regne hele dagen. Så nu må vi se. Det er virkelig drønærgerligt i hvert fald. Men jeg er pisseirriteret. Det er fucking nederen. jeg gider det. Jeg snakker med Jorden, jeg er bange for, at det går konkurs på det her, hvis vi vælger at stille os op på en scene, hvor der ikke er tag på, og det styrter ned med regn. Hvis noget går galt der, så er vi færdige. Så der skal virkelig tages en beslutning, når man er frem i forhold til vejret. Vi kan jo heller ikke bare... Jeg føler også bare, når vi så kommer der ned og bare står, venter, får betaling, siger, så dreng, så sætter vi op. Nej, ikke så længe. Det ser sådan ud. Altså, det skulle da også fucking irriterende, at der ikke er styr på det, synes jeg. Men vi ser, det kan også godt være, at der er styr på det. Det er ikke til at vide. Det er jo bare, nu maler man også bare fanden på væggen, men det ser rimelig... Ja, vi er bange, som vi har sagt mange gange. Vi er bange. Det bliver fucking fedt at komme ud og spille, men spørgsmålet er, om man skal spille. Fordi i det her regn, det kan vi ikke, fordi kommer der regn ned i vores boards eller i vores guitar ind ved pick-upperne eller et eller andet, så dør hele lortet. Ja, det er sgu da her, vi skal have. Det er rigtigt. Så er der break. Faste lov. Love me again. Hvis jeg ingen bolle få, så lader jeg ballade. Hvad?
vi har et problem, fordi vores vogn er ikke kommet. Al vores rock and roll er ikke kommet, så det er ikke så godt. Vi er bange for, at de kørte den forkerte vej, så det er ikke til noget alligevel. Ikke med mindre Søren, han trækker en kanin op af hatten. Og Søren ringer til dig, hvor de er. Det skal være en stor kanin, hvis det skal kunne dække. Det skal være en stor kanin. Og jeg har været på nattevagt. Har du sovet lidt? Nej, jeg skulle ikke sove. Nej, okay, jeg lå her 4 minutter lukket øjnene. Det er rigtig godt. Så har vi vel sovet. It's a perfect day for the road. The blue sky will take us home. We'll take it easy, we'll take it slow. It's a good day for the road. And time goes so fast when you're with the ones you love. But I won't worry today, even if time flies away. Tak for support. Jamen, selv tak. Ja, jo. Sådan. Det er altid en meet and greet med Metallica for hvad er det, 15 år siden, der det spillede ind i parken. Ja. Så der var et backstage med Lars Ulrik, de kom alle sammen. Så Lillund, han var lige kommet med også. Og Jackelson kom også? Ja. Det gør han jo ikke mere. Nej, det gjorde de lang tid. Nej, men de kom alle sammen. Ja, så fede knægte også en gang, som var helt nede på jorden. Det var... Kommer James bare. Ja, James? Nå, det er James. Ja, det var sådan helt surrealistisk, det der, han kom sådan og præsenterede sig. James? Brian? Men super fedt at møde dem på den måde, ikke? Ja. Ja, det er super. Og så skal du bare, Lukas, så skal du bare have det andet ovenpå der. Ja, det er godt. Martin, lige om lidt, så kommer basshalløjet. Det skal stå der, hvor du står nu. Det får lidt svært lige nu. Det bliver til noget nu. I vind og vejr, posten rykker ud. Godt, vi ikke er postmænd. 1, 2, 3, 4. Og så bare sådan hænger. Og så en lang hænger. Så kan showet også lidt længere. Ja, en lang hænger fra garagen og ud. Og så laver vi en igen, eller hvad? For at lave en... Det er også hvad vi skulle lave i det der, imens vi skal gå op. Det er så bare sådan noget akavet noget, eller hvad? Hvad? Vi skal jo gå ud fra det der telt, så skal vi op ad den der og skubbe den der til side. Ja, men der står Peter og skubber. Jeg ved godt, det er akavet, hvis vi går i gang med det samme. Det er bare, skal så bare lave en 4-takt, der kender sig på, eller hvad? Altså, det lyder lidt kedeligt, men jeg tror... Men det er jo ikke andet for jo, så. Nej. Jeg kunne godt tænke mig lige lidt hurtigt at vende nogle ting. Jeg kunne godt tænke mig at lige vende det sidste halvandet år. Hvordan synes I, det er gået? Hvordan synes det er gået, mand? Ja, men coronaepidemien, den fucker jo en masse ting op, og jeg synes på trods af det, og på trods af, at der står lidt bag mere, så har vi fandme klaret det godt. Der står 50 mennesker derude, og de har alle sammen vores t-shirts på. Det er da okay i min bog. Og hvis ikke de har det, så har de det bagefter. Ja, jeg ved bare herfra, der går det sådan set bare fremad, så jeg har det fint nok. Ja, det går stødt opad. Ja, det gør det sådan set. Og vi starter, og vi er der, hvor vi forhåbentlig laver et større knæk opad. Man kan i hvert fald mærke, at der er sket fremskridt, siden du blev manager i banen.
Der er kommet mere styr på alle de der administrative ting, som vi ikke har overskud til at sidde og lave, fordi vi også skal lave musikken og performe. Ja. Så det skulle ikke så relevant for os at skulle gå ud og kontakte alle mulige. Jeg vil også sige generelt, når vi er ude og spille live, så det er jo sådan en helt anden ting, kontra før du kom på jo. Altså, da vi skulle ud og styre showet selv, det kunne vi jo slet ikke håndtere på samme måde. Som når du er med på at piske og splitte og siger, hvad vi skal. Få sådan lidt små smæk. Ja, nogle små bløde slag i nummeret. Hvordan synes I, at vi har klaret corona? Pisse godt. Jeg ved godt, det var et fucking lortet tidspunkt, det kom på. Ja. Altså, det er der slet ingen tvivl om. Som du altid har sagt, bum på vej nu til siden videre. Lige præcis. Vi har klaret corona godt, det, synes jeg. Ja. Vi er kommet stærkt igen med de tiltag, vi har taget, altså akustisk show og... Men det vi kunne ikke gøre mere, end det vi har gjort. Livestream også. Ja, livestreams. Endelig en fucking koncert igen. Jeg tror, det er det der med at kunne tilpasse sig det miljø, der lige pludselig er, fordi der har været helt andet. Vil der være noget i forhold til coronaen, vi kunne have gjort anderledes? Det tror jeg ikke. Men ikke med de midler, vi har. Vi er jo stadig et upcoming band. Og fordi det bare kom sådan der jo. Ja. Altså, der var slet ikke noget forberedelsestid eller plan B eller noget som helst. Det var bare alt aflyst, nu starter vi forfra. Okay. Altså, og så har vi bare taget den så godt vi kunne, og det synes jeg også er gået virkelig godt. Ja. Så det vil sige, rundt regnet er vi stort set tilfredse med os selv, ikke fordi vi skal være det, fordi vi kan altid gøre det bedre og bedre. Ja. Det kan vi altid. Altså, der er altid et skridt mere, som vi kan tage. Ikke? Men prøv at høre her, drenge. Nu fucking er vi her. Det her er første gang, vi spiller live efter coronalortet. Ikke også? Nu giver vi den derude. Lige præcis, hvad de har betalt for. 1,5 time for fuld spring. Ikke også? Altså, I skal være ved at brække jer, når I går for den scene. Sådan vil jeg have det. Ikke også? Og sådan skal det være hver eneste fucking gang, vi er ude at spille. De skal have hele pakken, om der står 3 mennesker, eller om der står 50, eller 100, eller 2, eller 300. Er vi enige om det? Yes. Og det gør vi hver eneste gang fra nu af. Ja, det gør vi. Så lad os gøre det. Så opstiller der med. Fedt, mand. Nej, ikke så langt. Det er en øldås. Den er lavet af metal. Skal der mere metal ud i verden? Nej, bare slet det.